God søndag. Vi spiller Farming Simulator igen. Klokken 12. Der er ting, der står i vejen her, som sædvanligt. Kameraet er ved at løbe tør for strøm. Så jeg tænkte mig, at jeg lige skynde mig og stoppe det. Skynde mig at stoppe det der kamera. Så er det stop nu. Sådan der. Så omlader den igen. Så jeg har den her crashet to gange. Jeg spillede til klokken 1:30 nat, men jeg mistede den sidste video, fordi jeg var søvnbrugen. Her i morgen, så kom til at slette den. Så der er nogle problemer her, som problemer hele tiden. Og i spillet, ting der står i vejen, der lige meget, altså lige meget hvor du stiller ting i det her spil. Så skal du stille dem helt anden, på en anden mark langt væk. Så det er bare sådan rimelig upraktisk, når du arbejder på marken, og skal køre 5 minutter hver gang med hælde. Men det er så det, man skal gøre. Det er så det, jeg ikke har fået gjort, så derfor står der to de her foran traktoren er parkeret. Og der er mørkt, jeg gider ikke lige at flytte nu, fordi jeg har ikke nogen ekstra traktor. Og der har jeg det, den der står foran her. Så jeg kan huske op. Prøv her. Vi er også ved at spraye, ved at lave to andre ting. Vi laver to andre ting nu. Hun er så her. Så hvad den tror, det er en lille mark her. Så lad os gøre det. Og så lige save ind den crasher igen. Klokken 12. Jeg skal også have noget at spise. Der er noget ved at sprøjte her. Jeg købte sådan en lille hyggetraktor. Nu vil jeg kigge, når der kommer dagslys. Jeg købte sådan en anden lille hyggetraktor her. Der er ved at gøde marken. Nu vil jeg hellere kigge på. Så den gøder den der mark. Og så se, den er jo mindre sådan en. Ej, det er sådan en veterantraktor. Med sådan en veteran spreder på. Der spreder gummi. Solid fertilizers. Du kan også se, den er mindre, så tager mindre plads at vende på sig. Så sidder den måske mindre fast. Den kører ikke ind i træer, diger og så. Altså man kan bruge dem til at sprøjte og gøde og kultivator. Man kan også finde sådan en lille plov og sådan noget. Jeg skal gøre det kl. 1:30 nat, så jeg skal lige have tid. Jeg skal tid til at ligge og rode med det. Nogle af de her gamle traktorer, nogle af dem er 40-50 heste, så de kan godt trække sådan en lille plov, f.eks. på 1,5 meter eller så. Så det ud af. Nej, jeg skal finde ud af, hvad jeg skal gøre, hvad jeg mere tid til nu. Fordi jeg sidder lige og laver noget. Så skal vi finde ud af mange af den der. Den her har 45 heste.
den er 18, så den der på 18, den skal bare sprede det der fertilizerbyer. Den her kan jo så trække en plov måske. Jeg har opgraderet motoren også. Så det er det, vi må lige prøve. Så den her skal bare gøre, hvad den gør nu. Den er kun 18 hestekræfter. Så den skal bare gøres. Fortsæt. Det er altså som en traktor, der bare gøder det. Så den er med 45 heste. Det bliver en kultivator-traktor eller en pløjetraktor. Så du har kultivator der. Så det der kræver 90 heste. Vi har købt sådan nogle gamle nogle. Så det kræver 50 heste. Ja, 4 meter. Det kræver 40 heste. 2,2. 3. 60 heste. Men det kan nok gøre den der på 45. Kan nok gøre den her. Lige at bruge, nu er min computer crashet. Så det er derfor, jeg godt lige med hvad man gør det nu. Så det er så for sent nu. Fordi nu er den crashet for tredje gang. Ej, jeg vil godt lade ikke køre alle mulige ting rundt. Så nu til det er så tredje gang, den er crashet. Starter vi bare op igen. Klokken er 5:12. Jeg vil lige lave 4 farver på den. Jeg vil lige sidde og slette. Der er 215 gigabyte, så der er plads. Mistede den sidste video i går, fordi jeg kom til at slette mere i morges, fordi jeg var søvndrukken. Jeg troede jeg havde kopieret den, det havde jeg så ikke, men det skete mange gange, så det er om morgenen, for eksempel når jeg uploader video om morgenen, der sletter ikke, ikke for jeg kan se de uploader, når jeg laver mine to morgenvideoer. Så kopierer jeg med lige i folderen, og så uploader jeg dem mens jeg stadig har video på. Når jeg ser de uploader begge to, så må jeg ud fra at de er i varme, så sletter jeg først. Så det gør jeg, det gør jeg så kun om morgenen. Eller hvis jeg er træt og sådan noget, så gør jeg sådan, at jeg simpelthen ikke gør. Det bliver så snakker samtidig også nu for eksempel. Så der er 4 folder her. Så må se hvor mange videoer der er. Nogle gange er der 3, nogle gange er der 4. Der er 3. Jeg skulle lige slette dem op. Så med computeren er lige flere crashes, så skal vi videre der også. Lige logge på. Klokken er 12. Jeg skal logge på der. Skal vi have 2 minutter til at starte op. Altså det her tager altså længere tid end 2 minutter.
personer, som var på 60 sit-in. Kopier. Op, åben. Åben. Op, sæt ind 61. Kopier, den skal så i 62, det er det, jeg så glemmer, når jeg ser sådan helt søvn på. Så tror jeg også, at jeg kan huske, om jeg gjorde det. Altså, så er den helt væk her. Og så åbner jeg 62. Så er det en. Jeg har stadig, jeg har ikke slettet bit, så kan jeg åbne YouTube. Så nu har jeg glemt at putte en video op i time siden. Det gør jeg, fordi jeg er Sony hele tiden. Så putter jeg lige den op, lige har lavet en halvanden time siden. Vi kan lige lave en senere. Og subscribe, det er uploads, del 60. Så jeg så ikke slettet, at jeg er stadig på kontoskort. Jeg kan bruge det her keyboard her også. Fordi jeg har jo dobbelt keyboard. Så skal jeg lige begynde at uploade. Det er så del 60 klokken 12. Den 14. Jeg skal ikke kigge på dag, fordi det er også, jeg har en klokken halv to nat, det er også den 14. Så om det er klokken 12.06 her. Vi skal også videre bag penge her. Så det tager altså en lang tid der. Så det er 60, og nu er jeg ikke slettet nu. De er stadig der. Skal vi videre her også? Men altså hver gang den crasher, den der save feed kan være korrupteret. Det betyder, at den er blevet defekt. Ødelagt, kaput, launch, så der kommer cloud, og det er måske mig selv, der gør det. Jeg uploader en defekt. Jeg uploader en defekt kopi til det der cloud, så det er mig selv, der sidder og ødelægger måske, fordi jeg ikke er ekspert i det her. Thank you.
Yes, det var så tredje gang, den var i side derinde. Lad os lige låse. Og de der mods. Og nu er jeg downloadet det, nej, der er ikke mere nyt. Så må lige råde med lidt senere, fordi jeg gjorde det kl. 1:30 nat, 1 i nat. 1:30. Så må lige finde nogle flere gamle plover, kursvator senere.